Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg spille hardcore på min egen verden. Det er episode 1. Hej og velkommen tilbage til kanalen. Like og subscribe, for at jeg kommer tilbage. Så vil jeg simpelthen spille episode 1. Og mit mål er at lave en base. Og det er ret et spawn det her. Jeg prøver lige at gøre sådan her. Jeg sætter den her, og så den der ude. Så på et eller andet tidspunkt, hvis jeg skal bruge den her cave til noget, så skal jeg have det træt. Det tror jeg. Subscribe, så jeg kan ramme 50 subscribers, så laver jeg en redstone fly video. Kirsebærtræer. Det er et godt spawn. Nu tager jeg noget wood. Sådan der. Så har jeg fået noget wood. Så skal jeg også have mine sten. Den har jeg allerede fået alle de achievements. Trætools er ret dårligt, så jeg tror bare, jeg går videre til direkte videre til sten. Så. Ja. Sådan her. Kyllinger. Der får. Sådan her, og så nu har jeg bare brug for noget træ. Jeg laver en træøkse. Jeg vil også gerne have iron dag 2. Jeg tænker på dag. Virkeligheden er faktisk dag 0. Sådan her. Så er jeg wood. Og hvis det larmer lidt, så er det fordi jeg har håndværker i mit hus. Jeg har også fået en ny computer, så det er også derfor, I kan se på den der kryds i midten. Så jeg kan gå ned af min. Jeg tror, jeg kommer til at dø af fall damage med de her caves. Allerede, ja. Jeg synes, det var en meget god første dag. Så jeg kan lige... så kan jeg putte dem her i stedet for. Jeg synes, det var en ret god dag første dag. Nu er det tid til at bygge en base. Så jeg tænker, jeg vil bygge den ud af det her wood her. Godt. What? Seriøst, en ruin portal. Armor, jeg har allerede armor, jeg har flinten stilet. Det er så godt det her. Så guldblok. Jeg kan også lige at mine nogle af dem. De er ret seje. En blomst ovenpå magnet. Jeg tror, det var det hele. Så skulle det være, at jeg skulle lave en skybase i stedet for. Det er den her episodes navn. Jeg bygger en skybase. Hardcore episode 1. Det er en iron her. Ja. Jeg tænker at lave sådan en platform op i luften. Så lidt det. Jeg har også brug for flere materialer. Jeg har i hvert fald brug for mere træ. Cobblestone har jeg jo nok af. Jeg tænker at lave en ny økse til i morgen. Det bliver sove. Og jeg lavede sådan en mistklik. Mit mål er også ligesom at survive 100 dage i den her verden. Indtil videre har jeg kun survivet 1. Den første dag hedder 0. Dag 0. Altså gælder det som dag 1. Så 2 dage nu. Nu gælder det som 2. Nu har jeg 34 stykker. Nu har jeg fundet en village. Så er jeg fremme. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg håber, krydser fingre, for jeg har nok det her. 5. Jeg tror, jeg har nok. Tænker jeg mig. Hvis ikke jeg har nok, så vil jeg måske græde. Så jeg også gerne vil bruge dem her, de her trapdoors, fordi de flyder på ingenting, seriøst. Dem der. Er det seriøst på ingenting? Ja, det var den jeg sagde, jeg ikke skulle. Sorry.
Så jeg har allerede. Jeg bruger bare det der E-counter, det er ikke så flot. Sådan her. Så det kunne også være, at jeg lige kunne gøre sådan her. Det ser faktisk ret sejt ud. Her. Her. At mobs vil tro, det er en fuld blok. Og så vil de falde direkte ned, så der er magma dernede, så vil de dø. Måske skulle jeg have lavet den lidt dybere. Kommer jeg så først til at tænke på nu. Bare hold. Jeg tænker også, at jeg gerne vil tage det her på. Bare for at se lidt sej ud. Jeg vil også gerne bruge min nye pickaxe til noget andet. Til mine. Det er også vildt, hvordan jeg har klaret mig uden en kiste så lang tid. Nu kan jeg heller ikke klare den mere. Nu laver jeg en kiste. Sådan der. Og så tager jeg min seng med. Meget langt. Jeg tror, det er en 8. Yes, det er en 8. Det er så godt. Ups, jeg har ikke så meget tilbage. Det var så fedt. Nu er der så heller ikke ret meget, der mangler. Jeg skal til at sove. Jeg skal til at sove. Er jeg nået det, jeg nåede? Tror jeg. Det kan jo godt være, der er spawnet lidt. Tid til at sætte sengen tilbage. Så kommer jeg til at bruge cobblestone. Så kunne jeg riske det. Okay, jeg klikker bare. Sådan er jeg så nede. Så nu er det tid til at bruge mine 30 stiger. Noget af en skybase. Det er også et virkelig en god udsigt det her. What, hvor sjovt. Det er lige præcis lag 100. Det er faktisk virkelig sjovt. Og jeg mente ikke engang at lave det lag 100. Jeg kunne måske kunne jeg faktisk have været død der. Måske, hvis jeg på et tidspunkt laver en video om alle de gange, hvor jeg var tæt på det, så det der kunne godt være en af gangen. Nu tænker jeg også, det er ved at være tid til at mine. Jeg har lige fundet ud af, at der faktisk er et andet bee-nest. Altså det er helt vildt. Og også et der, what? 3 bee-nests. Jeg har også tænkt på at få en cobblestone generator, så vi der er jo lava lige derovre, så tænker jeg, at jeg kunne tage vejen til villagen. Det er faktisk en meget god ting at have også inde i sin base. Det er jo så ikke så godt at have inde i sin base, hvis basen er lavet wood. Jeg tænker, at jeg skal bygge den hele cobblestone. Nu må jeg kunne... Yes, jeg kan sove. Så det er også dag 5, tror jeg. Jeg tænker også, at jeg også kunne nå at survive 10 dage i den her video. Jeg ved heller ikke, hvor jeg har brug for i hvert fald 90 stiger mere. Jeg tænker, altså, og så kan jeg også have lidt til overs til villagerne. Så er det simpelthen færdigt. Det kunne også være, at jeg skulle lave sådan en ring udenfor, hvor jeg kan lande. På et tidspunkt kunne jeg også stå i AFK med en iron farm. Ups, tænker jeg vil prøve at se, om jeg kan ramme den her. What? Jeg mener det her. Det var i hvert fald en af de gange, hvor jeg har aldrig været så low. Så tænker jeg overlevede. Så regner det. Okay, det er hadet, når det regner. Nu skal jeg i hvert fald sove, det kan jeg se. Jeg har også hørt, at man kan sove lidt tidligere, når det er regnvejr, faktisk 30 sekunder.
så er jeg simpelthen fremme til den her village. Hold da op, 21. What kompas. Så tager jeg unknown map. Okay. Det var ærgerligt, jeg brugte den der. Det skulle jeg lige have tænkt mig lidt bedre. Gør det fandme, det gør det. Det gør det. Jeg klarer det. Det var simpelthen det, og herovre for vælge her i. Så tænker jeg sætter bare det her. Tømmer min water bucket, så jeg kan få en lava bucket. Hvis jeg skal nå at lave den der min base færdig inden dag, så skal jeg også til gang. Så skal jeg noget af mine. Eller først skal jeg organisere. Det må heller ikke blive for mørkt, fordi så kan der spawn monster, og så kan de gå op, og så kan de dræbe mig. Så det vil jeg ikke have. Jeg har lige fundet på en meget bedre idé. Jeg har bare brug for lidt wood, som jeg har her. Lidt sten, og så bare mit lag, og så noget vand og noget lava. Alle har nok gættet det på nuværende tidspunkt. Og noget iron. Det er måske ikke alle, der har gættet, hvorfor jeg skal bruge iron, men ligesom. Så prøver jeg lige, så skal den være. Den måde, så skal være, det her crafting table skal fjernes. Det er jeg så godt som muligt. Nu er heller ikke det eneste mob, der kan få mig her. Altså, hvis mindre jeg kan nå torches, så er der måske. En her og en her. Sådan her. Vandet vil så løbe her oppe. Det der hul, det vil være her. Lavaen vil løbe her. En kiste. Og så er det tid til at lave en hopper. Meget dyrt. Og så sætter jeg en her. Fordi så er det nemlig her. Så nu har jeg brug for at lægge lavaet et sikkert sted. Så jeg tror bare, så er det jo her, man skal sætte den, hvis jeg kan komme op. Så jeg tror, hvis jeg sætter, så er det lige med at bygge op her. Så sætter jeg den her. Yes, og så sætter jeg. Så. Det virker. Fordi så skulle jeg faktisk flytte den lidt. Her flytter jeg det hele. En væk. Og så kan jeg bare stå her. Og så. Simpelthen sidste dag inden den her video er færdig. Det vil jeg faktisk sige er virkelig godt. Så jeg håber også, at den her video kan få 20 likes som en god start. Jeg tænker, at det bliver en 13x13 base det her. Nu er der heller ikke så lang tid tilbage af dag 9, så skal jeg også lige have godt med cobblestone. Jeg kommer til at spille helt indtil dag 100 i den her verden. Så skal jeg i hvert fald også sove. Og så er det også simpelthen kun 5 minutter tilbage den her. Eller der er faktisk kun 0 minutter faktisk. Så er jeg simpelthen ramt det. Simpelthen 10 dage. Perfekt start. Jeg har også fået meget jern, hvilket jeg er utrolig glad for. Og så næste episode, der får jeg sat kisterne op og gjort min base 100% færdig. Men ellers tænker jeg simpelthen, at det bliver alt for den her video. Like og subscribe. Uanset hvad kommer den næste episode, men like
og subscribe, så jeg kan ramme 50 subscribers. Det vil virkelig betyde meget for mig. Så ellers bliver det simpelthen alt for den her video.